Hej, jeg er klar med min modul 1 opgave, og det første jeg vil snakke om, det er de her to billeder, som jeg skulle analysere. Og det første billede, det er fra 1889, og billedet hedder Udslidt, og er fra impressionismen, det moderne gennembrud. Det er olie på lærredet, og den måler 207 gange 270 cm. Billedet det forestiller en mand og en dame i forgrunden her, og de er ellers bare på en mark, og helt ude i baggrunden, der kan man se, at der er et hus, og det er nok der, de bor. Men det er ikke et helt tilfældigt tilfælde, det ser man med det samme her. Manden han ligger ned, og kvinden råber efter hjælp. Manden han er iført blåt, og kvinden er iført rødt. Og hvis man kigger på farver, så har det en slags symbol, kan man sige. Det kan det i hvert fald have. Rød, det kunne godt betyde noget i retningen af noget med liv, og ellers dramatik, fordi hun nu sidder her og råber, og der kommer ikke rigtig nogen hjælper. Ja, mutter sig alene ud på den her mark. Ellers manden, han er blåt på, og blåt, det er meget en kold farve, og han ligger jo også der enten syg eller død, han er i hvert fald faldet om. Ellers farverne generelt i billedet, hvis man tager de farver bagved, så er de meget lysere. Heroppe ser man i horisonten, at de er meget lysere, og det er også for, at det skal virke som om, at det er længere væk, hvilket der giver dybde i billedet. Længere fremme, der har vi menneskerne, de har nogle tydelige farver på, og det gør så igen, at der er dybde i billedet. Ja, ellers så har vi bare en brun-orange jord, kan man sige, med lidt grøn i baggrunden. Ja. Kompositionen i det her billede, der er en slags trekantskomposition. Man kan se her, at de sidder simpelthen ligesom i trekant, og det giver selve billedet balance. Hvorimod hvis at trekanten havde set sådan her ud, så havde det ligesom givet noget mere dramatik, ligesom om at de kunne vælte eller noget af den stil. Men her, der er vi altså helt nede på jorden. Nu billedet fra impressionismen, og normalvis så handler det lidt om at male noget hurtigt, ligesom Monet gjorde med sine billeder, hvor han det kunne også være noget tykkere lag maling. Det her, det er fint malet og meget realistisk, eller naturalisme i hvert fald, naturalistisk. Ja. Ellers så er billedet halvtotalt. De er placeret lige i mellemgrunden, kan man sige. Og det er normalt perspektiv. Så ikke noget under eller over. Det er lige midt i det hele. Og det gør egentlig også, at man kan se mange af deres detaljer. Altså det her med, at de ikke er længere væk, end at man kan se, hvad der sker på billedet, og hvad de forestiller de enkelte detaljer. Ja. Men det var vist det om det billede. Vi tager næste billede. Det næste billede, jeg har valgt, er denne her. Jeg tror, jeg vil forstørre det lidt. Denne her. Og den hedder Brækket landskab. Den er, det glemte vi at sige om ham, den anden kunstner. Kunstneren heroppe, det var selvfølgelig Hans Andersen Bredkilde, og ham hernede, det er Søren Mathisen. Den her
billede, den er lavet i 2011. Så det er jo i nyere tid. Så når man kigger på billedet, så forestiller det en mark. Og så har vi ellers meget himmel på billedet også, i forhold til et andet billede, hvor der mest var mark. Men vi har ligesom nogle handballer, som er egentlig det, vi sådan lige kigger først på. Det man sådan tænker, når man lige ser billedet, det er egentlig, at det er lidt ligesom et puslespil, eller det er sådan meget i rubrikker, og man kan ikke helt finde ud af at passe det sammen, eller er det andre billeder, der er sat sammen, eller er det et billede, eller hvad er det lige? Og det finder man så ud af ved at kigge lidt på billedet jo. Og farvemæssigt, så er der brugt meget blå, grøn og gul. Og det gør så, at der ikke er så meget farvekontrast, som der kunne være. For eksempel hvis at man havde noget mere orange og rødt sammen med de her farver. Men det giver så også billedet en vis ro. Fordi i forvejen så er det egentlig meget splittet med de her. Så jeg kan godt lide det der med, at man så har valgt, at der skal være ro på det med farverne. Ellers er det kontrast på den måde, at hvis man tager horisonten, så er der meget mørkt, og heroppe der er der så meget lyst. Så der er i hvert fald en væsentlig kontrast. Og hernede, lige her hegnspæle lige her, der er så også mørkt. Så det giver noget til billedet, synes jeg. Ellers, vi har også det gyldne snit, det fik jeg ikke nævnt så meget i den anden, det kan vi tage her så. Det gyldne snit, det synes jeg, der bliver lavet her på den måde, at den her, den er i forvejen inddelt i nogle kasser, kan man sige. Hvor jeg synes, den ene kasse, det er den, der ligger lige over horisonten. Det vil sige den der. Og den anden kasse, eller den anden, den ligger hernede i de her baller og hegnspælene. Ellers så har vi ved den, der har en pæl. Man kan måske også sige der og der. Der går også linjer. Så på den måde kan man godt sige, at der er det gyldne snit fokus. Den får man egentlig ved at kigge på de 3 baller der, fordi der er det ligesom om, at stor, mindre og mindst. Og det giver altså sådan, det gør noget godt for læselinjen i hvert fald. Ja. Ellers så vil jeg sige, at farverne er brugt her. Det er nok mest transparent. Det er ikke nogen tyk lag maling, der er brugt. Det er stadigvæk detaljeret. Det er ikke sikkert, at han brugte lige så lang tid på at male den her, som om den anden. Måske, fordi der er lige nogle elementer, der skal passe sammen. Det er svært at sige altid. Men det er i hvert fald ikke noget, der bare lige er hurtigt sammensat, ligesom Monet gjorde det i sin tid. Godt. Så vil jeg vise nogle af mine billeder. Og jeg starter med at vise et af fotoene, jeg har taget. Og det er simpelthen den her ged, som hedder Hans. Og den er taget herhjemme i min fold, en gedefold. Og så skal jeg lige finde billedet, der så er lavet til. Jeg har brugt blyant, og jeg har brugt tus. Og tusen har jeg simpelthen brugt for, at jeg synes, der skulle noget kontrast i, for at det ligesom gav noget.